Sav nu min lille, mens vagten den går. Vagten den går. Vagten den går. Jeg passer på dig, mens natten den går. Natten den går, natten går. Du skal have vilje og blive en stor mand. Glem så andres godhed og fred med en anden. Glem aldrig mor, men husk hvad jeg sang. Skal du nok blive god en gang. Sav nu min lille, mens engle står vagt. Engle står vagt. Engle står vagt. De passer på dig, når mor har sejladt. Mor har sejladt, har sejladt. Du skal være god, og især mod de små. Så vil du meget i denne verden nu. Husk nu din mor, når du engang bliver stor. Bryg aldrig renlige ord. Sav nu min lille, mens jeg er hos dig. Jeg er hos dig. Jeg er hos dig. Når du bliver gammel, skal du passe mig. Du passer mig, passer mig. Du skal hjælpe andre, der kommer i nød. Men lad aldrig ræge dig møget trø. Håber så, at lykken vil smile til dig. Mere end hun har gjort til mig. Nå, så saver du min lille spejlebasse. Hvor er du tjer, dit lille trøjl. Når du ligger der og saver så fredeligt, som om inget ondt var til i verden. God give, og du må blive forskånet og for folks foragt, fordi du er en øægte belly. Du kan jo ikke gøre for, at du er kommet til verden. Men det glemmer folk ofte. Og lad altid gå ud over det, som ingen skyld har æget. Sæden ned, og sæden bliver, og sæden har nok altid været. Saver Belling alt? Ja, han ser mest fru med samme. Så får vi bære vakken ind i savekammerset. For kommer snart hjem og skal spise under, og så skal jeg helst være ro. Han er sikkert trætter, at det klap jeg et i dag. Så tager vi en dering, men tør forsigtigt. Så han ikke vågner for os. Lise, vil du lave underne til? Jeg skulle helst have gjort lidt spæde hos han. Anders skal bestemt have hosserne på i morgen, når han skal hen på Lyngården og hjælpe dem med briterske lunghalming. Det skal jeg nok, mor. Hvad for pulic skal jeg tage? Vi har vel i kæringen de røde kogyrede skæve. Ja, egen skal vi spare og købe kaffe og sukker for. Så tager jeg bare det. Ja, gør det, men skynd dig ned, for han kan snart være her. Det er jammerligt at have så fattigt, som vi har. Men det kan vel ikke være engeleden, så var en fattig og husmandskunde. Når en mand har 3 tyngeland jord og ævle føn på.
gå på dørløb hos bønderne. Det giver heller ikke meget. Nej, kunne vi bare have købt de grøn jord til, så gik det nok bedre. Nej, vi skulle aldrig have begyndt herude på Lynging. Anders er bare blevet særugod her slidte. Først brugte jeg Lynging op, spørstik for spørstik. Og så har jeg alligevel inget fået ud, andet han er nødt til at blive ved med og gå på gårdene for at tjene føn til os. Når så den dag kommer, og han ikke kan mere, ja, så har vi tjening og tykting, fattighjælp og alderdomsunderstøttelse, som de så pænt kalder det. Og stakkels Lise, der er kommet galet af større og fik den af bælling. Det er nu ellers alligevel en kvik og hårdetamp. Hvad? Har I en duinerne til at hvad nu? Og her går 2 kvinfolk og stakker. Det kan ikke være længe. Lise er even gået for lavet til. Så du skal bare give dig tilfreds i gården, far. Lise? Ja, hun er vel så strækt med sin unge, som sanser vel ikke andet. Det ville du, der var en underlig mor, om hun ikke brød sig om sin egen unge. Vi skal ikke dømme Lise så hårdt. Vi kan alle fejle her i livet. Fejle og fejle. Du snakker, som du har forstand til. Du snakker også for, men havse på, at du selv har været unger engang. Hvis uheldet havde ramt dig, sikke en krødder, du så kunne have stået stam for til. Gider du den varste løgnlinje, at du kan få dig selv til sig slet? Der er et ord, der siger, at den, der i skidning, tager sig til enden. Og det lader til, at det passer på dig. Passer. Du kan bare passe dig selv. Jeg vil ikke høre mere ud i sluttet. Det var jo dig selv, der begyndte at rute op i det. Og når en rute op i gammelt møg, så lugter det ilde. Hvor kan en blive hermenes over sæderne af Kællingehavs? Det skulle bare være som i gamle dage, for du blev der taget anderledes på sæderne end som nu til dags. Tog de anderledes i gamle dage, far? Du ved nok, hvad jeg mener. Du har vel hørt om præstepejeren, der fik en ligning? Nej, den har jeg ikke hørt. Jo, det skulle være for 150 år siden, at der var en præstepejer, der kom galet af sted og fik en ligning. De brændte ned i ærmen 7 gange med en klones ildtung, for at få hende til at tilstå, hvem der var far til bælling. Men det er meget hjulpet. Så hun tilstod altså ikke? Nej, det gjorde hun ikke. Og var blevet en du. For der gik bællingsskab i brandsåren, så hun døde. Men inden hun døde, så svor hun hævn. Lige så mange gange, som de brændte ned i ærmen, lige så mange gange skulle præstegården brænde. Og som du nok har hørt fortalt, så har den brændt 6 gange. Sidste gang den brændte, du var torden, der slog ned i den. Jamen, efter det skal den jo brænde en gang endnu, for at det bliver 7. gang. Ja, og det er derfor, de har sat lynulidere på præstegården. For de er bange for, at den skal brænde 7. gang af. Ved er nede Gud med klapjaten i derfor. Fik de skåret noget dyr? Skåret. Ja. Hvor mange fik de skåret? Hvad ved jeg jo det? Det må du vel vide, som har været med. Ja, hvad vil du fra? Men du må da have hørt snakke om, hvor mange de fik. De sagde 3, og så forpagternes hund. Forpagterings, siger du? Ja. Sikke et jægtjile, der skal være i efter. Nå, så mader roen forbi.
Hun må sige at få den ungen. Det plejer en eller anden sted, for vi har ikke plads til den her. Hvor der er hjerterum, er der også huserum. Ja, du kommer bare der med dit kællingehavs. Men jeg skal vise dig, at den ungen skal komme herfra. Ikke så havsfar. Du skal se, det går nok af el. Der er en ting, jeg gerne vil have at vide, Line. Hvem er far til hendes unge? Det ved jeg virkelig ikke noget af. Men du kan jo selv spørge, hvis du vil have noget at vide. Hvem tror du, at det kan være? Vær så god, kom ind. God aften og velbekomme. God aften. Vær så god, sæt dig om hjort. Skulle forpagteren ikke have været ned til Jægtigli i aften? Jo, det skulle jeg egentlig have været. Men jeg havde et jagtuheld i eftermiddag, så jeg syntes, at det var bedst, at jeg blev hjemme. Havde forpagteren et jagtuheld? Ja, bedst som jeg stod der, kom der stort dyr farenes læge imod mig. Jeg lagde så bøssen til kæfting og brændte noget. Dyret slog en køjlebøtte og blev litjendes. Jeg skyndte mig derhen, men så så jeg, at det var min egen hund hurtigt, jeg havde skudt. Jamen, det var da alligevel et kæssams uheld. Ah, hunden var jo gammel og skulle alligevel snart have været skudding. Men det værste var skam, at de andre jægerne begyndte at fniste og afsnakke højt om, at forpagteren nok bedre synes om hundetævesuppe, end som dyreryg. Så blev jeg galing, tog min bøsse og gik hjem, og lad dumhøjde jagtgilde så meget de vil for mig. Men det var da alligevel tidligt for forpagteren, at det skulle gå så galt. Men kanskje det har mere hellig kærlighed, hjort. Bare det var så vel, for jeg trænger ret nok til en kønne i huset. Er forpagteren ikke blevet for gammel til sådan nogle narrestreger? Når jeg nu aldrig har mødt den rette forret, som ingen har syntes om. Forpagteren har vel bare været for kræsing ud sig. Der findes jo mange hellige pibler her i sognet. Vi får vel have taget bordet. Ja, nu skal jeg kalde på Lise. Lise, vil du komme ind og tage bordet? Ja, der er nok kommet fremad til huset, mens jeg har været ude. God aften, Lise. Sikken en pæn, dejlig blød hånd, du har. Hold din flapfrod om selv. Hvordan er det, du behandler forpagteren, Lise? Ja, det så du vel. Nej, det er alligevel den stiveste, jeg har været ude for endnu. Så, far, tag nu lidt med ro. Ikke fær op på den måde, når han er fremad af huset. Hun mener ikke så meget med, hvad hun siger. Mener med, hvad hun siger? Ja, det lyder godt. Her kommer hun væltende hjem en unge. Og så hun og en kød fræk og stor snøl af tøsen. Ja, far, lad vores people selv bestemme, hvem hun vil have. Jeg vil stoppe pivan, hjort. Så kan vi ligesom bære passiarer om sorgerne. Tak. Det er en net døtter, du har, Anders. Men hun er temmelig selvrodig ud sig. Jeg troede egentlig, at det havde tæmmet på hende, at hun fik den bælling. Men det lader til, at hun er læge kry ud sig. Hun sanser ikke andet end ungen. Jeg har snakket både net og jeg har skældt. Men læge meget hjælpråd. Hun bliver bare alt mere stedig ud sig.
lad mig få snakke en med hende herinde i stuen om sakerne. Så skal du se, at det hele går som på de høse. Kan I få en oversnagt, så held og lykke med. Men så skal vi først have sin sygpude, for en af forpagtning under forlagelsen med Lise. Lise, tag syppeflaskerne på glas herinde. Lad nu bare som ingenting, når hun kommer. Så skal du se, at det hele går som på de høse. Hvor er du blød, Lise? Den var også blød, hva'? Kan han så lære at holde sine møgkrabber for sig selv en anden gang? Hun er ret på knoggene. Skål, Hjort. Lad mig smage på syppen. Skål. Vi får appelsine nu. Hvis jeg skal bare den svigersøn, så kan vi lige så godt begynde at sige dø med samme. Skål, du. Skål. Du, svigerfar. Ja. Når jeg nu bliver gifter med Lise, så skal jeg nok sørge for, at du får mere jord. For jeg har et pant i Lyngården på 5.000 kroner. Du lader jeg Torn vide, at han skal sælge jord til dig. Det ville være dejligt, om at jeg kunne købe en søbtyngeland jord til. Så blev det passeligt købsmandsbryg. Og så kunne jeg gå hjemme på min ejendom og passe den, og være fri for at gå ud på døren. Det har jeg altid ønsket mig. Men alt det skulle gå i opfyldelse, har jeg aldrig tænkt mig. Ja, og kanskje jeg yderligere kan hjælpe dig med 10 tyngerland jord. Så har du nok også set mine 2 føl efter Frederiksborg-Haben. Dem vil jeg så forære dig. Men selvfølgelig på den betingelsen, at Lise bliver min kone. Skål, Hjort! Skål. Det har jeg aldrig drømt om. Så meget jord og 2 heste. Det bliver jo egentlig en gård. Hvad vil mor sige? Ja, og det skal være den jord nere ved mossan, hvad der i sidder en god mærkel. Men hovs, det er på den betingelsen, at Lise bliver min kone. Hovsted Anders. Hovsted Anders. Nu er der ikke snak om, hvad hun vil. Hun skal fordøje mig. Om jeg så skal bære hende til præsten, så skal hun blive din kone, Hjort. 15 tyngeland jord. 2 heste. Al jorden, den skal mærkes grundigt. For så siger hun. Men så får jeg vil snakke en med hende herinde i stuen om sakerne. Skål, Hjort. Skål. Det er mange år siden, at jeg har været så klar som i aften. Nu er jeg i godt humør. Jeg bygger viljen længe, hvor der i plads til noget. Og så skal I bare sige. Med fede svin og heste og mange tyr på rad. Og hør I nu bare til. Du kører mine heste og pløjer selv min jord. Og håren skal så have en gang, når han nu bliver så stor. Nu er jeg i godt humør. Skål! Nu er jeg i godt humør. Der skal så holdes bryllup for Lise og for dig. Og du skal I bare sige. Og der skal vanke syge og folk skal mora sig.
og høringen jo bare til. Og der skal slås med risengryn og meget mere end du. For lukken skal en passe på, du kan I vel forstå. Når vi er i godt humør, skål! Når vi er i godt humør. Jeg bliver så nødt til at bygge mig en ny længe, for ellers får jeg ikke plads til krejtøven og alt foden, når jeg får så meget jord. Anders, jeg tror, det er bedst, jeg får snakket med Lise først. Men så skal du gå ud så længe. Du kan bare bede om at tage nogle fyrstikker herind. Når hun så kommer, lister du ganske stille ud igen, og så klarer vi det hele en håndevending. Nu skal jeg kalde på Lise. Lise, tag fyrstikkerne herind. Det er godt, du kommer med stikkerne, Lise, for jeg har tabt smakket. Nej, der er nok ikke meget smag i sådan en gammel ungkær. Sådan skal du ikke sige, Lise, for jeg er en pæn, gammel boneslægt. Ja, bare det ikke går med pine gamle boneslægter, som det går med gamle løse. I der let kan gå orm i dem. Hvor kan du svare rapt, Lise? Hvis du er lige så rap på fingrene, så bliver du en dygtig kønne. Ja, det bliver jeg sikkert. Jeg havde brugt på en rask kønne, Lise. Ja, men det er jo nok ikke rask nok til. For forpagtering skal jo helst have i, der kan skyde arbejde for 2. For de selv gider ikke rokke dem til mig. Lise! Nu kan jeg ikke høre flere ord. De hedder jo dig. Nej, men så kan de bare gå, for så kan de blive friført. Var ikke så stor på, min pege. Havs på. Det er ingen lettere din unge. Og når en ung pibel er kommet så vidt, så skal hun ikke være så kry i snuten. Jeg skal nok selv passe min unge. Det skal de ikke bryde om noget om. Ja, passer den. Det er en ting. Men den skal vel også have noget i det sig. Så det kan være, at du bliver nødt til at krive til kroppen til sidst. Det er læge meget, hvor jeg går og står. Altid skal jeg høre for den bælling. Det er snart ikke til at holde hød længere. Hvad står her på? Hvorfor vræler du, Lise? Nå, der er ikke noget, Lars. Jeg har bare lidt tagenpine. Nej, bare lidt tegnpenge. Det er det snart forpagtring, der har været på spil igen. For en kan vente sig alt for den kønting. Du må ikke spørge mig, Lars. Lov mig det. Så tager jeg, Lise, når du ikke vil have det. Hvad vil Lyngård streng her? Det sker vel ikke skrifte for dem. Men jeg er ikke bare ude på frejeri som dem. Hvad raker det Lyngård, hvad jeg skøder her? Det skal jeg vel ikke stå til regnskab for. For sådan en valp, skulle jeg mene. Jo, for hvis de er lige så færmer til at freje, som de er til at syge, så er noget min sørlig kan med de frejer til deres egen hunde-tv. Skal du komme her og holde mig til nars, din fattige løm? Jeg har aldrig levet på bekostning af andre. Men de har aldrig generet dem for at leve på de fattiges bekostning. Skrub ud med dig, din fløs. Ellers så skal jeg. Hvad står her på? Anders, smid den kæring ud. Jeg forstår ikke tilmørk ud det hele. Hvad vil du her, Lars? Jeg skulle hilse fra Torn og sige, at du først skulle komme i overmorgen og hjælpe til med at britærske. For i morgen skulle vi køre i skoven et brænge
mens det er torrevejr. Nå, så kommer jeg i overmorgen. Ja. Så er det nok bedre, jeg går, for jeg bliver smeding ud. Der til. Hvad er han blevet så temmelig? Fisk, du sagt? Hun er jo tåbet i piblefanskabet. Ja, der bliver altså inget ord. Hun har sagt nej, kan jeg forstå. Ja, og dygtig storsnuttet oven i købet. Der bliver så inget ord. Nej, det er jo det, jeg står og fortæller dig, din dosmonak. Så Jorden og de 2 følgende Frederiksborg-hopband kan du bare tjekke i almanakken etter. For om mig får du inget. Det er du alligevel det værste, jeg har været øbt for endnu i mine dage. Har pibladævelskabet taget forstand helt? Sagt nej til forpagtning? Mor, kom her en strejs! Hvad er der shit? Nu vil jeg tage den tøsen her i huset mere. Hvad mener du? Hvad jeg mener? Her kommer en frejer. Han bød mig 10 tyngeland jord, 2 heste og en ny længe. Og huset her havde næsten blevet lige så stort som selveste Lyngåring. Og han ville have hænge og ungen med. Og så går det dævelskabet ind og siger, nej, læg op i snubden på en. Ja, det var jo dumt at sige nej til sæderne tilbud. Bestil os en ordentligere og dygtigere mand. Det var selveste forpagter gjort. Nå ja, så forstår jeg bedre, at Lise hun sagde nej. For den ækle forpagter skal der god appetit til at tørre. Fy for den unge! Jeg kan skam godt forstå, Lise. Sælge sit liv til den slimøge forpagtering. Ej, det vil du vil alligevel ikke have Lise til. Du holder altså med piblerengen. Men kan du ikke sige, at det er hendes skyld, at vi må nøjes med det grønne jord, vi har, som vi hverken kan leve eller dø på? Skam dig noget, Anders. Sælge sin pibel på så ækel en måde. Nej, vi må dog tænke i grøn på hendes lukke. Sin lukke har hun alligevel forspildt. For lad os lade være med at blande vores idéer. Hun skal selv have lov til at vælge, hvem hun vil høre. Nej, sig det skal hun ikke. Først så kommer hun hjem og vælter skam over os. Og nu, når hun kunne hjælpe os til en større ejendom, så vi kunne leve godt på det, så er hun fræk og storsnubdet. Men det skal hun komme til at fortryde, så længe hun lever. For tag den nu lidt med ro. Hvad bilder du mig i din flappetastike og behandle folk på den måde? For du vil ikke tvinge mig til at tage den uappetittelige forpagtning? Hold kæft, tøs! Du skal ikke stå her og være storsnubdet, for så må du hellere tage din unge og skrubbe ud med dig stejs. I det dit alvor for? Ja, eller har jeg vel ikke sagt det? Godt. Så skal du blive fri for både mig og min unge. For i det din mening, at du vil have Lise og Belling hjemmefra. Lise! Lise! For dette kommer du. For dette kommer du til at fortryde, så længe du lever. Hvad har du mistet nu, kæreste ven? Blikket
blot vare for hver, der går om sommeren. Hvad der i verden så koldt og så hårdt, forring for, ja, hvad Liselund bort, og bare på grund nu den slimede jord, for pagteren. Gunde fru mig du edelfe, månen forandrer sin nøje i næ, og holder vores sammen i sorg og glæde om sommeren. Får på hønsene, får på svin, og græsset gråter vor drøm til ruin, og stoltheden gør bare Anders til grin og indstamning. Nu går vel Anders og hviles omkring, vanker der øder blandt blomster i eng, og efter mit drag går jeg ene i seng om aftenen. Hvad har du mistet nu, kæreste ven? Blikket så langt over lyngen går hen. Jeg ønsker mig alt ved det gamle igen om sommeren. Hvor er du en herlig aften. Alt er så stille. Ikke en ving rører sig. Og hvor møssekøn hun brygger der nede ved møssen. Så bliver det nok varmt i morgen. Sætte pænt Anders Nielse hus tager sig ud deroppe på Lyngknælling. Og sætte en udsigt i her. Ja, men sådanne simple mennesker kan ikke se det pæne. Vi kan have dejlige nætter i august måned. Kan du huske, Hans, første gang du ledsagede mig hjem fra skovballet? Der var det lige sådan vejr som i aften. Stille, og det ene stjerneskud faldt efter det andet. Vi ønskede os så meget den nat. Kan du huske det, Hans? Om jeg kan huske, Clara. Den natten, den glemmer jeg aldrig. Det var herligt at være ung. Men åren de nørle, og vi er ved at blive gamle. Og ikke alle ungdomsønskerne er gået i opfyldelse, Clara. Du skal ikke sige Clara. For det lyder ikke dannet. Du må huske på Hans. Du er sognerådsformand, sandemand og kirkeværge. Så kan du skam ikke snakke så bornholmst. Du skal tale ligesom doktoren eller bankbestyreren. Husk på, Hans, det er jeg vant til hjemmefra. Sitte pytte, Clara. Lad os blive ved jorden. Ja, I Kjølberg har altid været store i hætten. Men det er jo for min jævnheds skyld, at jeg har fået alle disse tillidshverv her i Sørken. Du er gammeldags, Hans. Så det hjælper ikke at prøve på at lære dig dannelse. Det skal man være født til. Ligesom jeg. Ja, det skal jeg nok. Men skal vi ikke lade det emnet ligge og sætte os lidt på bænken her og nytte aften? Ja, lad os det, Hans. For der er noget fortryllendes over sådan en aften.
Ja, en glemmer lagde frem hverdagsbekymringerne ved sidringen af aften. Hvad er det, vi hører? Det er vel bare en pukket af nytårsaften. En frø. En frø? Nej, men det var dog væmmeligt. De skal vel også have lov til at leve. Ja, det skal de vel. Og de er vel lige så glade ved livet som os andre. Du har ret. Anders Nielsens hus ligger fortryllendes. Ja, det ligger pænt. Men det er da tidligt, som Anders Nielsen har blevet. Han som ville være en dygtigere sliter hjemme. Ja, og for snart 1 år siden har han jaget både Belling og Lise hjemmefra. Ja, det undrer jeg nu heller ikke over. Jeg vil nu heller ikke have nogen pige, der kom hjem trætjendes med en unge. Hvilken skam over min fine familie. Mine særligt henfarende slægtninge ville væmme sig i der grav over det. Det kan du slet ikke snakke mere om. For du har ingen people. Ingen ser anderledes på det, når ingen har bælle selv. Har du bælle, kanskje? Mig? Ja. nej. Men jeg mener, de ser anderledes på det, når de selv har bælle. De kan ikke se på det, som de vil for mig. Men jeg kan nu godt forstå Anders Nielsen. Ikke brød sig om, at Lise skulle hjemme og prønse sig. Det nu synger sig, at hun prønser sig. Men vi skal heller ikke dømme Lise for det. For der er i finere damer en hænge, der er kommet galt af større. Det er sært, som du holder hånden over, Lise. Du er ikke den, der lægger fingrene af med, når det gælder siden ad. Nu glemte du at snakke fint, Clara. Tag stille med dig, Hans. For det er jo dig, jeg lærer simpelt tale af. Skal vi ikke lade være med at stå her og vrevle? For hvad det angår Lise og Anders, så som en vast for dem selv. Jeg tror, det har taget hårdt på Anders, at han jagede Belling og Lise hjemmefra. Han er nok ngæving udadtil, men indvendigt i han går ud sig. Nok mere, end han vil være ved. Jeg tror hele denne redeligheden i vi og gør en ting stakkel. Folk de siger, at Lars løber efter Lise. Det ved jeg ikke, hvor han vil, når hun har en liding. Det kunne min fine familie ikke gøre. Jeg skulle ikke have nogen mand, der har et barn med en anden. Og slet ikke med en husmandstøs. Skal vi ikke gå ind og lægge os, når vi alligevel ikke kan lade blive med at vrevle? For vi skulle gerne starte på Roving i morgen, for den er even tilpas. Og vi skulle gerne have den ind for en lørdagsnyhed, for det giver altid regn. Ja, lad os det, Hans. Og jeg begynder simpelthen også at blive søvnig. Kys, hvor skyerne de jager afsted. Så får vi nok storm i morgen. Og mossekøn, hun brygger alligevel. Det vender snart op og ned på alt. Siger jeg nu mere haske langt omkring og tænker mig lige meget. For derhjemme bor en piblertaske med en unge og vil ikke noget.
deroppe af min høvserøste, slæbt og slædet alle mine dage. Nøler mig med den jeg vil trøste, gå som stakkel til min sidste dag. Præstepejens hævn snart omme, som der siges af hun engang svor. Sjøvne gang jeg mærker velkomne, men de gjorde vel heller ikke spor. Jeg vil ikke mere leve, jeg er træt af livet sin i vel. Derfor se, mor, jeg vil på mig præve, ganske langsomt drikke mig ihjel. Æblebo. Ja, lige så var jo lige ved min pibel. Men ungen vil jeg ikke tænkes mere. Æblebo. Du er et fæ, Anders. For du er værst imod dig selv. Du er et fæ, Anders! Er du ude at løbe på denne tiding om natten, Anders Nielsen? Ja, jeg løber. Og hvad løber jeg egentlig efter? Ingen verdens ting. Bare efter næsen. Og det bliver hit og dit. Først så viser hun det ene, og snart det andre væg. De skulle gå op på præstegården til Lise og bede om tilgivelse for, hvad de har gjort imod hende. Så vil hun tilgive dem, og de vil få fred i deres sind, Anders Nielsen. Det kunne du aldrig falde mig ind. Skulle jeg behænge om tilgivelse? Det var vel snarere hænge, der skulle komme til mig, skulle jeg mene. Vær nu ikke så hård, Anders Nielsen, men gå derhen. Nej. Aldrig så længe jeg lever. Gud op kan jeg godt, men ikke for at behænge om tilgivelse. Aldrig. Kan du hjælpe mig med roving i morgen, Anders? Vil Thorn virkelig have mig skrov på døren igen? Ja, det vil jeg gerne. Jeg ved ikke, om jeg er til noget til søderne mere. Siden må du ikke sige, Anders, for du er god nok. Du skal bare tage dig sammen og tage fat og skøde ned, og lad være løbe siden til grins for folk. Det er for sent. Thorn. Sikke noget sludder. Du kommer i morgen og tager fat, og så vil jeg ikke høre mere om det sludret. Jeg skal prøve. Jamen, så må vi vel også se at gå ind og gå i seng, for det er blevet høj sengetid. Godnat, Godnat, Anders. Godnat. Thorn. Thorn vil virkelig have mig skrov på ærvej. Sikke en hel nat. Ingen skulle bare have ting hos sig, som en højler over. Ingen stjerne klar himmel som i denne nat, hvor pukkerne kvækker i kår. Då drømmer jeg ofte om jeg havde haft en kæreste og troskab vi svor. Når stjerneskud fejler og månen sig spejler i damming der øde, mens øglerne tyder,
Du længter jeg Oda og ønsker mig her. Du Lise, min allerstad kære. Jeg mener om Lise, hvordan får jeg sagt, for Freja jeg aldrig får lært. Jeg går tur hver aften og højler her vægt, og synes at det er så svært. For modet mig svigter, når hun på mig titter, for sorg og stamme bliver bare til skamme. Nu vil jeg lykke med denne min sang, så siger hun ja med en gang. Og sid ganske stille og hør så på mig, om lokken jeg synger nu vil. For bedst som du har det, så syler hun sig, og kan med vores drive sit spil. Lokken skal fange med hele sange, til dig vil hun komme, når min sang er med. Så djæven, der højler for even på dig, vil kæreste giftes med mig. Lise, der slap jeg let over. Hvad var det, du slap lidt over, Lars? Mere Freja. Her har jeg gået i helt år, og ikke vidst mine levendes ro, hvordan jeg skulle få sagt, at jeg holder ud dig. Lise, vil du høre mig? Vil du virkelig høre mig, når jeg har en belly? Det var ikke det, jeg spurgte dig om. Vil du være min, Lise? At du virkelig vil høre mig. Du foragter mig så ikke? Nej, det gør jeg ikke. For der løber mange pibler, som har været værre end dig. At du har været uheldig, foragter jeg dig ikke for. Hverken du eller din hårde skal høre noget forud om mig. Tak, Lars. Jeg vil gerne være din, for jeg højler sand ud dig. Ja, men der går jo nok noget for en, vi kan få eget hjem. Altså, jeg har 300 kroner i sparkassen. Men du, så er du mest lige så vigtig som jeg. For jeg har 1100 kroner i sparkassen. Men det var du meget for vores husmandsspillere varer. Men det forslår vel ikke meget at købe hus for? Det er rigtigt, for der kræves mere nu til dørs, end som i gamle dage. For da klingte de væggene med ler og halm. Havde lergulv i stuen og øvingsskosten med elere, hvor de lavede mading. Jeg har ikke så store fordringer. Bare jeg får mig et hjem sammen med dig, og hvor jeg kan høre min hårde hus. Og blive fri for at tjene bønder, for det er jo ikke let, når jeg skal have hårdinghus. Har du egentlig ikke godt på præstegården? For præstingen så gode varehus, efter hvad der siges. Jo, det er ikke det, Lars. Men den uappetittelige forpagtering. Han løber der og spiller så gelanter, når præstingen siger der. God dag og Guds fred, siger han, når præstingen siger der. Han har jo foræret kirken 2 store alterlys, som kan bringe 120 timer. Og i kirken om søndagen sidder han og hæler med øret. Men når præstens ikke i nærheden, så svær og banger han, så det lyser om døren på en, så snart der går en noget imod. Det er ikke til at holde ud. Og nær Jonas frækker i han.
Ja, jeg kan heller inte gå udenfor om aftenen. Det er snart ikke til at holde ud længere. Bare vent til jeg får fat i en. Så skal jeg først dyppe ind i dyngepysing. Og bagefter rulle ind i fjer. Kanskje vi har en her med øjeblik. Så skal han få den omgangen. Nej, han er jo ikke hjemme. Hvor er han så henne da? Han rejste til København for 5 dage siden. Så vi er jo fri for en de første dagene. Vi får så på en eller anden måde at sige at få vores ejendom, for at blive ved at gå der. Det er jo heller ikke til at holde ud. Købe en lyngejendom skal du ikke gøre, Lars. For hvis vi så senere vil købe mere jord til, så vil du alligevel fortryde det. Og det bliver bare den rene elendighed, ikke? Du kan jo sige, ved han, det går min far nu. Og det er jorden alene, der er skyld i det. Det er vel ikke jorden alene, der er syg i det. Hvad er det ikke snarere den forpagtere snuden, som satte en flower i havet? Noget gjorde vel tid. For når far fik sit tilbud fra forpagtering, så troede han, at det hele bare var godt. Jeg behøver vel ikke sige mere, for du lader til at være god besked. Der snakkes jo over hele sokken. Du behøver ikke sige mere, Lise. Det er så kunstigt at være så nær hjemme vi er, og ikke havde været hjemme snart det meste af året. Når jeg møder far, så stirrer han så øjneligt på mig. Det er ikke til at løde, og skægget lader han stå hvidt. Og mor, hvad må hun ikke døje for? Det er min skyld, det hele. Men jeg kunne jo ikke gøre Angelins Lars. Fat nu mod, Lise, for jeg ser ikke så svårt på det. Jeg har tænkt på at købe hans pæse ejendom, for han vil sælge. Men hvor meget skal han have for ejendom, ikke? 12.000. Men den kan du vil ikke købe. Det er ikke helt umuligt. For de 7.000 vil han lade stå i ejendommen. Og de 5.000 kan jeg få på kaption. Men hvem vil du kaptionere for vores? Jeg har tænkt på at spørge Torn. Og han gjorde nok. Torn. Han tager nok ikke. For forpagtering har et pønt i løngåring på 5.000, siges der. Det lyder dårligt. Skulle Torn Lyngård være bange for forpagtering? Selveste sognerådsformand? Nej, den tror jeg ikke på. Jeg vil i hvert fald spørge Torn om en af de første dørene. Det kan du jo godt. Men jeg har ikke meget tiltro til det. Men det har jeg. Og jeg vil tage hen og se på hans pæsehus i morgen. Men det ville være godt, hvis det blev sådan. For så kunne vi jo snart gifte os. Så blev vi forlovet. Ja, det blev vi. Månte du for havet. Nej, for jeg kan dejligt. Skal på lokgang passe. Ja, min lille passe. Si hopsa, si hopsa, si ulala. Så skal vi vores gifte. Ja, det skal vi. Fri for plads og skifte. Glad vi du bliver. Og dig skal være gode. Det er gerne tro. Si hopsa, si ulala. Når skal vi så lyse? Hurtigst magligt. I brødvasseng så døse. Rigtig sjovligt. I det ret sikkert. Ja, kun det er sikkert. Si hopsa, si ulala. Dejligt det kan ende. Godt det kan ske. Ung til godt kan vinde. Glad vi du bliver.
Tjus, jeg vil nu give dig. Tjerne, tjerne, mig. Si hopsa, si hopsa, si julala. Si hopsa, si hopsa, si julala. Hvor I jeg glør, når jeg er sammen med dig. Lad os sidde her og glemme tiden. Hvad er det for et lysskær, vi ser der? Det er jo Ildebrand. Præstegården brænder. Nej! Min horror! Så kom og hjælp mig, Lars! Ja, så brænder præstegården for 7. gang, som præstepejerens mor for de 150. 10 år siden. Så hun for hævn. Folk de løber som galne. Men jeg løber ikke, for skal den brænde, så brænder den. Ja, så har præsterpejeren fået hævn, og kan hvile i fred. Bare det ved mig. Der står i avisen, at du er ansat som snefod. Snefod, er det også noget fint noget? Nej, det er det simpelthen ikke. Jeg ved da, at fogt er noget fint noget. For ellers havde nok ikke præstens kommet sammen med bifogtings. Du er jo skrubskør i skrynen, Clara. En snefagt er ikke andet end en, der skal se efter af vejene i forbørn og deres snit. Så skal han sige folk til at øse sne og se til, at det bliver forsvarligt gjort. Ikke andet. Jeg troede, at du skulle have fin uniformshue, ligesom byfoden har. Det skal jeg skamme over. Nå alligevel, hvordan skal den se ud, Hans? Ja, nu skal jeg forklare dig. Ja, gør det, Hans. Jeg skal have min gamle vinterhave. Træk godt ned over øren. Det er min uniformshave. Du skulle holde dig for god til at holde grin med mig. Hovse på, Hans. Jeg stammer fra Ødling. Jeg synes, at du skulle nægte at være snefogt. Hvad tror du, at min fine familie vil sige, når de læser i bladet, at du er snefogt? Ja, kanskje de også synes, det er noget fint noget at være snefagt. Det er ikke pænt af dig, Hans, at gøre grin med min fine familie. Husk på, den går helt tilbage til adelen. Jeg har aldrig vidst, at du har en svordrøn i ryggen. Men Hans dog, hvor kan du sige slikt? Det passer sig ikke for en sognerådsformand. Jo, Gøren, der siges, at de adelige har en svordrøn i ryggen. Og hvis du har den, så er du adelig. Vær så god, kom ind. Goddag, Line. Værsgo at sidde ned, fru Nielsen.
Jeg undskylder, jeg gik denne vejen, men døren til kontoret var luset. Ja, vi har ferniseret derinde i dag. Så derfor låsede vi døren. Og jeg regnede med, at folk nok fandt ind alligevel. Ja, jeg vil jo gerne snakke på med sognerådsformand. Men spyt bare ud, Line. Ja, det er rigt galt nu. For Anders har slet ikke været hjemme af sine præstegården brændte. Ja, forrige kom han da altid hjem en gang på natten. Men kommer han dog slet ikke hjem nu, da? Nej, for da præstegården brændte, så havde Lise ingen større job udsejr Hårik. Jeg ynkede sig over dem og lod dem flytte hjem. Ja, hvor skulle hun ellers stå udsejr? Og lad dem ligge på mærken, kunne jeg da ikke. Men siden de er kommet hjem, så har Anders blevet væk. Jeg er det ulykkeligste menneske, der kan gå på jord. Enten skal Lise og Hårig blive væk, og det er synd for dem. Og jeg kan heller ikke undvære dem. Der er det været en drøj tid, du de var væk. Jeg er nu færdig begyndt og var så glad for, at jeg fik dem hjem igen. Og så bliver Anders væk. Så, Lina. Nu skal du ikke vrille, for det hjælper alligevel ingen. Men hvad vil du høre? Jeg skal gøre videre. Jo, sig. Jeg tænkte mig jo, om sognerådsformanden ville sælge vores den jord, som Anders så gerne har ville have købt. Ja, pengene har vi sparet sammen, lidt efter lidt, så vi kan betale kontant, om det skal være. Bare Torn ville sælge vores den jord. Anders blev nok hjemme, hvis han fik denne jord. For det har altid været hans ønske at få så meget jord, så han kunne gå hjemme og passe. Ja, det er jo derfor, han løber rundt nu. Det er ikke til at holde ud. Han ligger kanskje ud af en eller anden sted, fryser i stykker og kan slet ikke komme hjem. Jeg bliver så bøndelig, Torn. Selv hvis den jorden, Torn, så gør de os en stor tjeneste. Det gør mig, Lina. Men jeg kan ikke sælge den jord, om jeg gerne ville. Jamen, hvorfor? Jeg må ikke. Hvem kan forbyde? Torn Lyngård, som både er sognerådsformand, sandemand, kirkeværge, og som regnes for sognets største mand, at de ikke kan sælge jord, grundjord til en fattig og husmand, at det lyder lovligt. Det gør mig, Lina, men jeg kan ikke sælge den jord. Jeg kunne have lyst til at vide, hvem der kan forbyde dem det. Siden du spørger rent ud, skal jeg sige dig. Det kan så mange forpagtere gjort. Forpagtering? Ja, netop forpagtering. Han har andre børn i gåring på 5.000 kroner, og siger ja, sælger jeg jorden, så har han pengene op. Ja, det forstår jeg ikke. For Torn er jo sikkert til ræger, så de pengene kunne smides 10 gange på bordet, om det skal være. Men hvor gerne jeg end vil, så kan jeg ikke sælge den jorden. Nej, i er forpagteren, der bestemmer. Så er der ingen at stale op, for han er ung og en bøling selv. Men kan jeg på ingen måde hjælpe jer med penge, så kom bare til mig. Det er ikke penge, vi vil have. Det er jord. Jord vil vi have, så Anders kan blive sig selv igen. Jord kan jeg ikke hjælpe jer med. Så skal vores hjem altså gå helt til grunde. For dette kan jeg ikke holde ud. Nu skal jeg hente den Anders flakke hvileløs omkring, og så skal jeg sende de andre ud. Hvad skal jeg da gribe til? Det kan jeg ikke holde ud. Hvad skal dette ende med? Det bliver jo varere og varere for hver dag, der går. Jeg kan snart ikke holde ud af mine nerver. Hvad gik der af Lina? Hun skyndte sig sådan afsted, og det så ud, som om hun havde grædt. De stakkels mennesker, de har det hårdt. De har det vel ikke værre.
end andre fattige folk. Så det er simpelthen ikke noget at ynkes over. Hvem skulle så arbejde for os finere folk? Du brød dig nok ikke om at være fattig. Ja, nej. Jeg er ikke født til at være fattig. Jeg er jo en kølbær. Og i den familie er der ingen fattige. Husk på, det er en meget fin familie. Det får jeg høre mange gange om dagen. I dag er forpagter Hjort kommet hjem fra København. Har vi Hannemal hjemme igen? Det er min ute der siden han rejste. Det er længere siden, Hans. Nej. For da præstegården brændte, havde han været væk i 5 dage. Og det er i 3 dage siden nu. Så det bliver læge ute der siden. Jamen, det gør det, men også. Hvad mon han har været i København efter? Og han har vel rigtig skulle være ude på Piblashow. For herhjemme, der tager han jo ikke. Her skal han gå ud og være den fromme mand. Ej, men Hans dog. Det var dog det værste, jeg har hørt. Du, som kalder dig en fin og agtet mand, men endnu finere kone. Hvor kan du sige slikt om Hjort? Var bare alle sådan som Hjort, så det nok anderledes ud i verden. Det skal jeg give dig fuldstændig ret i, Clara. For så var her ikke til at leve for mennesken på jorden. Nej, det er dog uhørt, hvor du dog kan vrøvle, Hans. Er det ikke Hjort, der hver søndag går i kirken og hører Guds ord? Var det ikke Hjort, der skænkede kirken 2 store alterlys, der kan brænde i 120 timer? Og var det ikke Hjort, der gav det største offer, da vi ofrede til kirken i forårs? Jo, det er rigtigt. Han offrede. Men han sørger jo for, at alle fik den 500 kroner sædling og sige, han offrede. Men han glemte at fortælle, hvor han har fået pengene fra. Jeg kan ikke forstå, hvad han har fornærmet dig med, siden du har så meget imod det. Jeg synes almindeligt godt om Hjort. Og så er han altid så dannet. Han nævner altid kølbær. Og du kan ikke tro, at det er noget, jeg er stolt af. Vær så god, kom ind. Goddag, fru Kølberg. Eller Tårn. Ja, undskyld mig, men jeg altid kommer til at sige Kølberg i stedet for Tårn. Det gør ikke spor, Hjort. Tvært imod, så glæder det mig altid, at de minder mig om min fine familie. Ja, jeg er dog trods alt født Kølberg, og vi går helt tilbage til adelen. Nå, har vi dig alt hjemme igen, Hirut? Ja, for jeg kunne ikke blive væk længere, for der er jo så meget at løbe med et ildebrag. Ja, det giver jo altid noget ekstra. Ja, det gør. Men et helt hvad alligevel at forpagteraboligen blev reddet, for egentlig havde vi jo ingen større her, der bare. Men de må da have trange forhold, nu når også præsten skal bo der. Hvor der er i hjerterum, der er i og huserum. Og en skal jo også hjælpe sin næste, når han er i nød. Det skal man, Hjort. Jeg kom på skulle ordne nogle forretninger med sognerådsformand, sandemand, kirkeværging og lyngårdsboning. Så var det skade, Hans, at vi ferniserede inde på kontoret i dag, når der er så mange sager, der skal ordnes. Det er vel ikke vejen, vi kan ordne herinde. Det må vi vel kunne. Jeg kan gå ud så længe. Det behøves aldeles ikke fra Køl. Tårn.
Nå, jeg har skam en masse at lave derude, for jeg har givet pigen fri i dag. Sæt dig. For at begynde med noget, hvad vil du, sogneråd? Jeg vil rent du sagt bare fri for at køre af til skolen. For det har jeg ikke tid til. Ikke snak om, du kan blive fri. Hvad tror du, de andre bønder vil sige, hvis de hører, at du har blevet fri? Behøver de andre bønderne at få det at vide, at jeg ikke har kørt? Ikke snak om, du kan blive fri, for så ville skolen jo ikke få brændsel til vinter, hvis du er blevet fri. Så vil de andre jo heller ikke køre. Jeg kan jo heller ikke sige, at du har kørt, når det ikke passer. Nej, bevares. Som sognerådsformand kan du slet ikke gøre. Nej. Du som er den fine store mand. Det er sognerådsformand. Folk skulle bare vide sandheden. Så var du nok ikke sognerådsformand. Så lad være at køre, så gør jeg det selv. Ja, det behøver ikke. Her er bønder nok. Hvad der så mere angående sogneråd? Jeg kan huske i øjeblikket. Men så var det Sandemang, jeg skulle snakke lidt med. Jeg kom bare med. Se, det var ildebrand, jeg tænkte på. Den er jo ikke opklaret endnu. Ingen ved, om den er kommet på. Men den må være påsat. For i den vestre ende af præstegården, hvor ilden opstod, i der hverken komfur eller murgryte, der findes ikke ild. Jeg var ikke så kendt på præstegården, så kan du fortælle mig, hvad der var i den indgang af præstegården? Det har været kammers, hvor Lise og Hænge spillede ud. Så var der sørling, hvor konfirmanderne brugte varer. En øjne var der tjælere til kartoflerne. Jeg havde også et lille rum til opbevaring af min vin, som nu er ødelagt. Shit, det var med vin. Det var straks varer med Lises-spil i, der nær var Ingebrand. Ja, havde nær Lises spil blevet Ingebrand. Det har kanskje jo været meningen, den skulle have været død. Har du mistanke til nogen, siden du kommer med siddende hentydninger? Mistanke. Det er en kendt sag, Anders. Jeg har været Lise hjemmefra. Jamen, hvad har det du med Ildebrand? Som jeg sagde, Jons, havde Lise sit kammers der, hvor ilden opstod. Du vil vel ikke skylde Lise for at sætte ild på? Nej, men se, Anders han var gæling på Lise, for at hun fik den bælling. Og han har gjort alt for at blive med den. Tænk på det, Torn. Du vil med andre ord skylde Anders Nielsen for at have sat ild på, for at blive bælling kvidt. Det har jeg ikke skyldet for. Men folk har set Anders komme løvendes for postad og på præstegården den natten, den brændte. Hvis det passer, så er det morbrøden, han har forsøgt. Men Haus, jeg siger ikke mere, end hvad jeg har hørt. En skal ikke løbe efter folkeslader. Det skal han ikke. Men det er din pligt som sandemand at undersøge den saken nærmere. Jeg løber ikke efter folkeslader. Det skal han ikke. Men jeg forlanger, at du hurtigst muligt ser for den saken undersøgt. Ellers fortæller jeg. Jeg skal så se at få Anders Nielsen i forhør. Godt. Det lader til, at du begynder at forstå mig, Torn.
Men så var der vel ikke mere? Jo, Gun. Nu skal jeg snakke lidt med kirkeværgen. Hvad er det, der står? Kørt 4 last sten til kirkegårdsmuren. 20 kroner. 1 last grus. 5 kroner. 3 sætter cement. 12 kroner. I alt 37 kroner. Men sten og gruset har bakkeboning kørt. Det skulle han ikke have noget for, sagde han. Og cementen forærte købmand også. Og nu kommer du med en regning på 37 kroner og vil have mig til at betale. Det er snart for galt gjort. Jeg har kørt og købt, hvad der står på regningen. Og jeg trænger til pengene med samme. Jeg kan ikke betale regningen, foran jeg har snakket med bakkeboning og købmand først. Lad mig så få de pengene. Hvis du er et tvivl om at betale, så er det vel bedre, vi får din fine fod. Kvitterregningen, så skal du få pengene. Godt. Det lader til, at vi forstår hinanden. Men så var der vel ikke mere? Jo. Jeg havde skam over ærmet til Lyngårdsboning, jeg skulle have urettet. Hvad ender dette med? Sæt dig ned igen og tag den lidt med ro. For det er mig, der har korten på hånden, ved du nok. Godt. Som du nok kan tænke dig, så koster det meget at rejse til København. Og titlerne er ikke særlig gode hos vores landmænd, så jeg døjer med at få til at dreje rundt. Du vil ikke have, at jeg også skal betale din Københavnerrejse. Du skal hjælpe mig med 500 kroner. Ej, Jorden. Nu er det snart for galt. Nej. Ikke så højt. Fru Kølberg kan let høre det. Og det er ikke så heldigt. Vel? Tror du bare, jeg er snart lægeglad med det hele? Hold dig nu bare roligt, Toren. For det er nok bedst for dig. Men husk på, jeg skal have pengene i aften. Har du forstået mig? Det er et sakramentens krejtor. Skal du blive ved at presse penge af alt det, du mig? Nu skal du bare slukke din rævepels. Slip mig! Eller kalder jeg på hjælp? Skal jeg gøre så galt du kan, hvis du kan? Først så tvang du mig til at give en pønt i går. Og så lånte du 500 kroner, som jeg aldrig får igen. Og nu i aften endnu 500 kroner til din balretur i København, hvor du har moret dig med kvindfolk. Fint for den unge! Jeg fik ikke engang røre ved siden af krejtor. Dette finger jeg mig ikke i. Det kan du være sikker på. Hvis jeg ikke ingen aften får de 500 kronerne og pengene for regningen, og du lader være med at hjælpe Lars eller Anders Nielsen, eller på andre måder laver kunstner ud af mig, så kan du være sikker på, at jeg fortæller den fine fru Kølberg, som stammer fra Adeling, hvad du har gjort. Andre folk skal nok også få det at vide. Så er det ikke sikkert, at du kan sidde som den fine mand med alle dine embeder. Du røger nok. Sande mand, soknerådsformand og kirkeværring og alt, hvad de nu har hængt på dig. Men nu kan du syne dig lidt på det, og så kommer jeg herind på hjemturen. For jeg skal bestemt have pengene i aften. Jeg kom måske for tidligt. For de er vel ikke færdige med at tale forretninger? Jo, vi er even blevet færdige på Kølberg. Men det er jo sandt. Her er et par gode blad skrevne af pastor Schmidt. Vær så god, fru Kølberg. Og farvel. Farvel. Jeg stikker så herind på hjemturen. Ja.
havde den skikkelige forpagter du aldrig været til. Sikke dejligt det havde været at leve. Men han slipper ingen nok aldrig ud med. Og jeg kunne med glæde klemme vejret i drøen. Hvor er forpagteren dog en fin og flink mand. Og sikke gode blade, han altid har med til os. Han vil jo gerne vise os syndige mennesker den rette vej. Hvor har du dog, Hans, kunnet få dig selv til at sige, at Hjort har været i København for at more sig med pigerne? Kan du dog ikke selv se, at det er latterligt? Ikke sandt, Hans? Jo, det er vel. Jeg skal skam se, hvad der står i bladene. Der skal din høst blive. Misundelse, had og hævn over dig selv, og du vil gå evigt fortabt. Vær så god, kom ind. Goddag, Lars. Ja. Hvad har ni på samvittigheden? Lise og jeg har været hos præsten og tænkt til lysning. Tillykke med det, du. Tak. Tak. Det vil så med andre ord sige, at du er kommet for sig pladsen op, kan jeg tænke mig. For skal ni giftes, så tænkte ni vel på at købe ejendom. Ja, Hans Pæsen vil helst have ordnet med sammen. Jens Larsen og Per Skov har lov at kaptionere. Vi skulle køre i Bøng i morgen. Vi skulle være der 3:00 og have skødet skrevet, hvis det kunne passe tårn. Hvis det passer mig. Hvad mener du med det, Lars? For det forstår jeg ikke rigtigt. Tårn lovede jo at hjælpe til med at kaptionere, hvis jeg kunne skaffe 2 solide mænd endnu. Jens Larsen og Per Skov. De er solide. Der findes ikke nogen bedre i hele søkken. Du må jo høre forkert, Lars. Eller misforstået mig. Så sådan som jeg står her, så lovede de meget. Det kunne jeg aldrig falde mig ind og kaptionere for jer for 5.000 kroner for den møgbrakken. Undskyld, at jeg blander mig i det, Torn, men de har lovt Larset. Umuligt. Jo, det har de. Det passer. For jeg stod selv ved siden nu, da de lovede at kaptionere for en. De sørger oven i kødet, hvis du kan få hans pæse ejendom, så køb den. Hvis de kan skaffe 2 solide mænd end du. Det kan jeg aldrig have sagt, som jeg har sagt det, i en spøg eller tankeløshed for at kaptionere for jer. Det kan jeg i hvert fald ikke. Det er bestemt. Det bliver en dyr spøg for vores Lise. For nu forlanger Hans Pæsen selvfølgelig pengene for at lade handelen gå tilbage. Kanskje alle vores sammensparede penge røger. Nej, nu ramler det hele for vores Lars. Og jeg havde egentlig begyndt at tro, at der skulle være lokke til for vores år. Men en fattig høstmandspibel, som er kommet galet og større engang, skal ikke vente sig nogen lokke til her i verden. Lise, du er ung og har tigting for dig. Så du skal som ikke tage mug, fordi du møder lidt mugum. Det kan du sige til sig, som har en stor gård, og som er meget ægteder her i sokken, og som alle ser op til. Så, Lise. Så, Lise, du skal bare tage imod, og hvad der bøjes dig. Ikke Søren Torn. Men det er John, det noget. Jeg skal ikke spørge det mere hos dem. Jeg er meget chivude, Lise. Det er ret, at jeg har lovet jer med at købe ejendom. Men den skikkelige forpagtring
kan få pant i Lyngården på 5.000 kroner. Det er der inget i vejen for. Men når vi kommer og beder om kaption, så lover de det først. Og begge det sagde de nok så roligt, at det har de aldrig lovt. En kan altså ikke engang stole på selveste sognerådsformand Torn Lyngård. Det havde jeg egentlig regnet med. Undskyld, Lars. Det er ret, jeg lovede jer hjælpe jer i ejendom. Men det er jo andre grunde, at jeg ikke kan hjælpe jer. Hvilke andre grunde har kunnet få Torn til at bryde sit ord? Spørg mig ikke om det, Lars. Men jeg skal så prøve at få de andre 2 kaptionister til at blive stående. Og så kan I vel at finde en tredje mand. Det kan vi ikke. For det var en betingelse af de andre 2, at de afkaptionerede. Eller ville det heller ikke. Lad os det blive ved med at stue her, for det hjælper alligevel inget. Vi er født til at være de små. Der bliver så et janget for, at vi må gå til præstings. Og så er lysningen op igen. Handelen får vi lade gå tilbage. Og så alle vores sparepenge skal røge. Det kan vi da ikke, Lise. Smid da alle vores penge væk på den måden. Ser du en anden nødvej? For det gør jeg ikke. Nej, du har ret. Sidder nede, når ingen kan stole på en ældre mands ord. Til siddende stømpere som os, som hører til de små, skal de store ikke holde deres ord til. Torn skal så ikke regne med min hjælp her på gården mere. For hvis de kan bryde en aftale, så må jeg også kunne. Men Lars, du! Lad os gå, Lars, for vi kan lige så godt springe som krive i det. For det hjælper læge meget. Ja, den er god nok. $120 i 24. Ja, jeg må have fat i dem. Lars og Lise, kom tilbage. Her er et papir, der kanskje kan hjælpe jer. Men først skal vi have fat i Anders. For jeg skal bestemt snakke med hende, og jeg skal også snakke med Line. Så syng jeg og hent dem. For det haster. Hvad står der på det papir, siden at Torn nu er blevet så forandret og glad? Det kan jeg ikke fortælle jer endnu. Men I skal heller ikke være så ivrige med den husehandel. For kanskje jeg snart har noget, der er bedre til jer. Men først skal vi snakke med Anders. Det er en betingelse. Kom, Lars, for jeg tror, jeg ved, hvor han er. $120 i 24. Ja. Hvad skulle Anders Nielsen tøs her? Nu glemte du at snakke fint igen, Clara. De ville høre, at jeg skulle hjælpe dem i ejendom, for de havde været hos præsting og tænker til lyksning, og skal snart giftes. Lars! Vil han virkelig have Anders Nielsen tøs, der har? Det kan jeg ikke tro om Lars. Han som tjener hos så fine folk, med adeligt blod i årene. Nej, det må være løgn. Det er endnu, som jeg siger. Det ville en kølbær aldrig indlade sig på. Vær så god, kom ind. Goddag igen, fru Kølberg. Ja,
Jeg tror, at det er det letteste, jeg sagde Kølberg i stedet på tårn. For ellers står jeg bare der og vrævler ed. Jeg gør bare det, Hjort. Tak. Er stadig forretninger, det gælder, Hjort. Ja, der er jo så meget at løbe med et ildebrand. Men så var det skade, Hans, at vi ferniserede inde på kontoret. Der er ikke den ro til at tale forretninger som inde på kontoret. Nå, men så går jeg ud igen, for jeg interesserer mig ikke så meget for forretningssnak. Det kan jeg skam godt forstå, fru Kølberg. Det havde jeg skam gjort. Men vi var snart færdige. Tak, Hjort. De forstår mig altid så godt. Nu skynder du dig vel lidt, Hans, med at blive færdig. Jo. Ja, jeg kan ikke tænke mig andet, end at du er kommet til fornuft og giver mig de 500 kronerne. Jo, jeg er kommet til fornuft. Får jeg så de pengene, for jeg er strengt? Her er en regning, der nok I er kommet i forkerte hænder. Nej, den skulle du ikke have. Lad mig få den. Den beholder jeg, min fine ven. Vil du øjeblikkeligt give mig min regning? Fordi ellers så skal jeg fortælle jer, fru Kølberg, at det er dig, der er i far til Lises belli. Du husker nok selv, hvor jeg traf jer den natten. Hvad tror du, den fine fru Kølberg, som stammer fra Ødeling, vil sige, hvis hun får at vide, at det er dig, selveste soknerådsformand Thorn? En unge med Anders Nielse tøs. Får jeg så de pengene, eller skal jeg kalde adelsdamen herinde? Nå, hvad bliver det så til? Eller skal jeg? Du kan slet ikke true mig med det mere. I ugen sagde du, at det var dig, der havde korten på hånd. Men nu har jeg fået Trump i baghånd. Det er meget bedre. Hvad mener du med det? Trump i baghånd? Sæt dig her og hold dig godt fast. Får jeg så de pengene, for jeg har strengt? Sæt dig her. Så kan vi snakke om pengene sen. Denne hersens er på en mærkelig måde kommet i mine hænder. Kanskje det er en højere magt, der har villet se den? Hvad så? Hvad er der mærkeligt ved den? Der er det mærkelige ved, at den hængte fast på den regning, du kom med i ugens. Og den fortæller mig, at du har sat ild på præstegården. Ej, du er rigtig klog, kær. Du præstegården brændte, havde jeg jo været væk i København i 5 dage. Så der må du undskylde mig. Men så lange i mine ærmer, du ikke. Du griner og tror, det kan gå hen med det. Men den fortæller mig, at du har gjort det. Regningen, som er til dig, lyder på 3 alterlys. De 2 forærte du kirken som den fromme mand, du er. Hvor er det 3. alterlyset gjort? For det kunne jeg tænke mig at vide. Det skal jeg vel ikke stå til regnskab for dig med. Som sandemand forlanger jeg at få det 3. alterlyset at se. Hvor har du det? For det kunne jeg tænke mig at vide. Det ligger derhjemme, Engstad. Jeg husker ikke så bestemt, hvor jeg lavede.
Kan skidtet brændt? Ja, brændt ed. Og nu skal jeg fortælle dig, hvor du gemte det. Forhen du rejste til København. Du havde som bekendt din vinkælder under Lises kammerset. Der lavede du et bål, hvorpå du placerede alterlyset. Du hængte ekstra for vinduet, tændte alterlyset, lusede døren omhyggeligt, for vinteren var det bunge om. Og der var ingen anden end dig, der havde nøglen dertil. Så rejste du til København. Du havde været væk i 5 dage, brænger præstegården. Det passer ikke. Jeg har ikke gjort det. Regn selv efter. 1 døgn, 24 timer. 24 i 120 i 3, 4, 5 dage. Du må ikke sige til den anden. Du må ikke. Dengang du prøvede at få mistanken over på Anders Nielsen, så er du nok så frækt. Det er din pligt som sandemand at opklare den sagen nærmere. Bror, jeg var gælding på Lise, for det, at hun ikke ville gifte sig med mig. Det var derfor, du gjorde din elendige stakkel. Og her har du løbet og presset mig, for det jeg engang har gjort forkert. Du har travet med pønt i gården og lånt 500 kroner, som jeg aldrig får igen. Og nu i aften vil du høre, at jeg skulle låne dig yderligere 500 kroner til din baldretur i København, hvor du har moret dig med kvindfolk. Jo, min gøn, du er en rar fyr. Hvis du betaler med dette, så skal jeg nok betale dig alt tilbage igen, hvad du har måttet betale mig. Jeg skal nok også tage om det om Lise og dig. Ja, på den betingelse, at du rejser væk og aldrig viser dig her i Sokking mere. For pagterpladsen giver du til Lars og Lise, samtidig med at du giver dem yderligere 5.000 kroner, du har presset mig for. Anders Nielsen får de 2 føl efter Frederiksborg-høppen, som du engang har lavet. Det kan jeg du ikke. Giv alt det væk. Du gør, som der bliver sagt, ellers tager vi til byfogding med samme. Det er frygteligt at miste alt, hvad en har sparet sammen. Du bliver her, til vi har ordnet skriftligt. For en ved aldrig mere, sidder en revepels og elendige. Ja, jeg har nærmest ondt over dig. Det går med dig som med rytterne. De kan jo ikke gøre for dit til. Er I færdige? Der er vi som ingenting. For nu kommer Lars og Lise med Anders Nielsen. Hvad skal de her? Der bliver sådan en dårlig lugt i møblerne af sådanne simple mennesker. Ja, fy for dævling. Jeg bliver nødt til at putte en tøjklemme fra næsen på dig. De kommer med Anders, siger du. Ja, men det er dog kedeligt, at jeg har givet pigen fri i eftermiddag, når der kommer så mange. Vi er straks færdige. I forpagtering blevet sjøger. Jeg synes, de kriver så sammen. Så skal de have lidt gras i dråber, for det hjælper på alt. Nej, jeg falder ikke, så jeg skal ikke have en dråber. Jo, gøn skal de så. Vi kan skam ikke have hjort siddendes og hænge sådan. Den medicin hjælper nok ikke. Det skulle snarere være røttefedt.
Jeg skal ikke have nogen dråber. Vissevasse. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16. Kom nu her. De var stramme. Værsågod, kom ind. Her har vi Anders. Det var godt, du kom, Anders. For jeg vil gerne sælge jorden til dig. Den der nere ved Møssang. Sælger jord til mig? Det er du vel ikke sandt? Ni laver bare grin med mig. Nej, du kan være ganske rolig. Det passer. Og Hjort vil forære dig de 2 følgen efter Frederiksborg-høppen. Det kan du vel ikke være sandt? At jeg som alle mine dager arbejder for at få den jorden. Og forpagterens føl. Sikke gode forpagtering pludselig blevet, siden han sandt fået sine føl væk. Lise, jeg fortryder, at jeg har været så støtter imod dig. For det har jeg ingen grund her til. Tror du, at du kan glemme, at jeg har været imod dig? For jeg har altid forstået dig. Og jeg vidste godt, at det var jorden alene, der pinte dig. Det var jo derfor, du blev så underligere. Men nu bliver det bedre efter denne døren. For nu har du jord nok, så længe du lever. Tak, Lise. Og så kommer vel turen til dig, mor. I den sidste tiden har jeg løbet og strøget rundt og rundt. Det har været synd for dig, Line. Og hvor har du mødt at skamme dig over siddende kærestundene? Så, Anders, du skal ikke sige mere. Jeg kender dig. Nu lader vi det være glemt. Anders, her er et bevis på, at Hjort har foræret dig følgen. Tak, Hjort. Og nu kommer så turen til jer unge. Den husehandlen kan vi lade gå tilbage. For nu skal du være præstegårdsforpagtere, Lars. Mig? Ja. Og Hjort vil give dig yderligere 5.000 kroner for at overtage pladsen. For han skal rejse i morgen til en stor stilling. Tak, Hjort. Jeg skal overtage forpagtere og pløsningsstrejs, så de kan rise. Og yderligere tak for de 5.000 kronerne. Jeg forstår ikke et muk af det hele. Det gør jeg heller ikke. Men det er det, jeg altid har sagt, Hans. At Hjort er god af sig. Men at han forærer det hele bort, kan jeg nu alligevel ikke forstå. Skulle det være Gracia-dråberne, der er skyld i det? Hvad I der dog gået over forpagtering, siden han sådan ræser vægt hårdt kurs? Spørg mig om det. Men du er ikke glad for, at du skal være forpagtere? Om jeg er. Men jeg er nu mest glad for, at vi slår ud med forpagtering. For jeg kunne jo ikke lide, han løb efter dig. Du har vel et glas vin, Clara? For nu skal vi fejre Hjorts afsked. Anders er hjemkomst, og det er nybagte forpagterrapportet. Jo, det har jeg. Men det var dog skade, at jeg gav pigen fri i eftermiddag, når der er kommet så mange fremmede. Jeg er såmænd heller ikke vant til at skænke vin. For vi Kølberg har altid fået skænket for os. Og det er en meget fin familie. Og vi stammer fra adelen. Hold op! Anders, vi kan så tage til bøn i morgen og få skrevet købet på jorden. Ja, Så får jeg vel køre med, for så kunne jeg tage ind til Dening og lyse til Bersel.
Det er jo snart på tide, at vi får Håring døbt. Ja, foran han bliver for gammel, eller? Ja, det får vi helt år. Og I må gerne kalde Håring op efter mig. Så får jeg vel lov til at med, for jeg skulle tjøre din mor. Vi skal nok få plads til jer alle sammen. Vær så god. Vinen er skænket. Vær så god, tør jeg et glas. Jeg må sige, denne dag er nok den bedste, ja, i hele min levetid. Skål! For mig er det både den største og lykkeligste dag, jeg har oplevet. Hvad siger du, Lise? Og su for mig. Og jeg takker Torn. For hvis det ikke havde været for ham, havde det nok ikke blevet siden. Og jeg har blevet helt andet menneske. Hvad siger du, mor? Skal vi holde barsel på søndag? Ja, jeg mener politisk hårrev. Ja, det skal vi for. Og hvor er jeg glad for at have dig hjemme igen. Det er mærkeligt. At så simple folk kan være glade. De har jo ikke nogen adelig stamtavle. Skål, du nye forpagtere. Skål, Lars. Nu bliver du en stor mand. Men alligevel ikke så fine som kølbærgerne. Skål, Hjort. For det er alligevel deres godhed, vi kan takke for, at det er god siden. Hvor kommer jeg til at sakne dem, Hjort? Og særligt deres gode blød. Der skal din høst blive. Misundelse, had og hævn over dig selv, og du vil gå evigt fortabt. Skål, Hjort, og held og lykke på rejsen. Skål. Skål! Alt og lyset brændte på, jord dig skyndte sig afsted, morer sig i København, klemte piblerne til gavn. Her på gården vil blive savn, for af Hjort har jeg haft gavn. Vinget mig og Madeline, den glæde får jeg aldrig sin. Nu får pagteren tager væk, for han var blevet lidt for fræk. Etterlyse overalt, men til sidst så gik det galt. Hjem har vi nu ikke set. Torn han har nu gjort sin pligt. Brugt sin mæt og smedet ud. Snart skal jeg nu stå som brød. Fra sønnes jeg tjek på sol. Ønste altid punk og vold. Nu jeg bær humør har fod. Skammer mig som jeg har hoved. Godt du kommer hjem nu, far. Jeg er glad, når du bliver klar. Skraver og vi skal dig have. For en vi skal bære.
gjort mig sløj. Præst af pejens hævn hvad drøg. Her i